I dag der er det blevet tid til endnu en Catch and Cook. Og det er en lidt speciel fisk i dag, fordi i dag der handler det om en fisk, som er hadet blandt rigtig mange mennesker. Den er hadet blandt badegæster, som træder på dem. Den er hadet blandt lystfiskere, som får dem som bifangst, blandt andet under havet fiskeri og fiskeri efter fladfisk. Og det er jo en fisk, som har mange navne rundt omkring. Men på godt sådan gammelt dansk, der hedder det altså en fjæsing. Og den her fisk, det er den eneste giftige fisk, vi har i Danmark. Og der er rigtig mange, som aldrig har fisket efter den her. Der er rigtig mange, der har fanget den. Der er også mange, der er blevet stukken på dem. Og det gør rigtig, rigtig ondt. Så i dag, der skal vi faktisk prøve ud og få fanget nogle fjæsinger, og så skal vi tilberede dem. Fordi at fjæsing, det er altså en monstergod spisefisk. Det er også en rigtig overset spisefisk. Så jeg vil prøve at vise i dag, hvordan jeg plejer at lave fjæsing på sådan en helt simpel og plain måde, hvor alle kan være med. Jeg viser, hvordan man nemt lige fileterer fjæsingerne, uden at skulle have udben dem og så videre. Og ja, så skal vi bare hygge os. Vi skal bare ud og fiske, håbe på noget nap, og så glæder jeg mig rigtig meget til at få fjæsing igen, fordi som sagt, det er en kongespisefisk. Men først, så har jeg en lille køretur, og så ses vi bare ude ved vandet. Det er godt nok noget blæsende hernede, men det skal altså ikke forhindre os i at få fanget en håndfuld fjæsinger. Normalt, når jeg kommer ud og fanger fjæsinger sådan et sted som det her, det er ikke det mest naturskønne område, og beklager, hvis vindmøllerne larmer lidt, men altså, der er det altså bare om at finde noget sandbund. Og altså her, for eksempel her ved havnen, jeg står ved, der er anlagt sådan nogle rigtig fine små platform her, eller fiskeplatform, som man kan gå ned på og fiske fra. Og jeg tænker egentlig bare, at jeg tager den første her, så kan jeg stå en lille smule i læ dernede. Herude, der er ikke andet end et par meter, men ofte så er det altså nok til, at fjæsingerne de trækker ind. Og som man lige kan ane, så er der altså rigtig fin sandbund ude over det meste, og så er der sådan lidt pletvis tangbælter rundt omkring. Altså en typisk fjæsingebund. Hvor der er sand, der er typisk fjæsinger i juni, juli og august og nogle gange september, så trækker de væk igen. Men lad os da prøve lige at få rigget op og så se, om der skulle være en fjæsing herinde, der vil lege med. Når det er, vi sådan snakker gode tools til fjæsing, eller hvad man sådan skal have i hvert fald til fjæsing, der plejer jeg altid at have 2 ting med. Det ene, det er en skarp kniv. Den bruger jeg både til at filetere fjæsing med, men faktisk også til at slå dem ihjel. Og så en god tang. Gerne en lidt lang tang, hvor du kan få fingrene væk fra fjæsingens pigge. Jeg skal nok lige komme ind på, hvor de her pigge de sidder, og hvad man skal gøre, hvis man nu bliver stukken af en. Udover det, jamen, så kan man sige, så skal du selvfølgelig have noget at fange den med. Og der er det egentlig ikke så vigtigt igen, hvad det er, man bruger. Ganske almindelige blink og diverse. Altså nu, det har bare havet mappen. Jeg har gennemløber, jamen, de fungerer længe fint. Og selvfølgelig kan man også bruge alle fastmonterede klassiske blink, hvor du bare har et blink og en krog. Stort set alt. Når fjæsingen er her, og den virkelig er i hugget, så skal den nok tage. Nu har jeg rigget op her med den vi kalder en salty inline fra havet fiskeriet. Det er sådan 22 grams, og det må gerne veje lidt. Det må gerne komme ned imod bunden og bare lade den synke. Så den tænker jeg egentlig bare, at jeg prøver at starte med. Hvis fjæsingen er her, så burde vi relativt hurtigt kunne i hvert fald mærke en enkelt eller 2. Nå, nu prøver jeg lige at skifte taktik en gang og prøve at downsize lidt, gå ned i lidt mindre blink, sådan helt sølvfarvet her. Fordi at det blink, vi brugte før, jamen de reagerede ikke rigtig på det, fjæsingerne. Jeg havde et enkelt lille nap, men det var også det. Problemet er også lidt herude, at der ligger simpelthen så meget på bunden, altså at tang og så videre. Så når jeg kommer helt ned over bunden, som jeg jo gerne vil, der hvor fjæsingerne bor, han har sagt, så får jeg en masse skidt på. Så nu prøver jeg egentlig lige at gå ind i havneområdet her bag ved mig, hvor der måske skulle gemme sig en fjæsing derinde. Jeg tænker i hvert fald, at det er værd at prøve. Så prøv at se, det blæser bare helt ekstremt meget. Så nu håber jeg, at I kan høre mig stadigvæk. Men lad os lige prøve at give den et lille kast herud. Simpelthen bare ud i havnebassinet, og så bare lade den synke helt ned til bunden. Jeg tror ikke, der er så dybt der. Der må være en 3-4 meter ingen gang. Prøver vi lige at se, om det kan lade sig gøre. Der ramte den bunden. Sætter vi den bare i gang lige stille. Og så igen lige nogle spinstop gang mellem, så den kommer helt ned til bunden igen. Der var det med et nap. Det var et ret godt nap endda. Det var meget aggressivt i hvert fald. Det var et godt tegn. Men den blev ikke kroget. Men lad os lige prøve at fyre den ud på samme plads igen.
Ej, der var nap igen. Så er spørgsmålet bare, hvad det er, der napper. Ja, der var den. Det er fjæsing. Sådan. Og det skal jo også siges nu, den er jo mega lille, men de smager altså bare gudskønt. Og der er jo ikke noget mindste mål på fjæsinger, skal man lige huske. Der er simpelthen så mange af dem, at man ikke har vurderet, at det er nødvendigt. Måden jeg så gør det på, det er egentlig bare at holde den fast med tangen, og så egentlig bare køre kniven ned i hovedet på den. Fedt. Første fjæsing. Ikke den største, men den kommer til at smage mega godt. Ja, det var første fjæsing for i dag. Og ganske rigtigt, så tog den altså inde i havneløbet her. Så jeg tænker altså lige, vi prøver at give det et skud mere herinde. Så prøver vi bare lige helt samme teknik, hvor den bare får lov at synke helt ned til bunden. Ja, så var der fisk. Den kunne godt være lidt større. Det er den også. Rigtig fin. Og det er altså det, der er fedt. Det er altså det, der er fedt ved de fjæsinger her. At de kan faktisk nå en rimelig pæn størrelse. Den er lige tanden større end de andre. Og igen, lige hold fast i den en gang. Og så simpelthen bare få kniven ned i hovedet på den. Det er simpelthen, altså, flotte fisk. Det er jo godt lidt tyde på, at den her, det er bare medicinen lige nu. Det eneste, jeg har sat på, det er egentlig bare sådan en lille 15 grams helt sølv. Den her, den hedder Skruen, er egentlig en gennemløber til havørred. Og så har jeg sat en lille hotspot-krog på fra Savage, som har sådan en lille rød perle hernede. Og det kan de bare lide. Så jeg tænker, vi skal i hvert fald lige have en 2-3 stykker mere, og så skal vi bare få den sted at lave fiskene. Ja, så var der en fisk igen der. Hvis vi lige skal prøve at gå igennem sådan helt kort, hvad det egentlig er, man sådan skal være bange for her ved fjæsingen. Tag jeg lige ved den her. Nu kan se. Heroppe på ryggen af fjæsingen, der har den simpelthen sådan en lille finde her. Og der sidder altså 1, 2, 3, 4, 5, op til 5 pigge på. Og de her, de kan altså bare gøre monsterondt. Det er den, som den ligger, når den ligger begravet i sanden, så er den typisk rejst den her, hvis den føler sig truet. Og så er det altså den, man træder på, og det kan gøre ondt. Udover den, så har den altså her på siden, faktisk på hvert gældelåg, der har den altså også en pik. Det kan være lidt svært at se, men lige der på spidsen af kniven, der er altså også en pik, og det har den på hvert gældelåg. Så det vil faktisk sige, fra rygfinden, hvor altså det er de her pigge her, fra den og nedad, der har den altså ingen pigge, og den har heller ikke noget gift i kød eller noget. Så der er altså nogle rigtig, rigtig fine fileter i sådan en fisk her. Så man skal altså ikke være bange for at spise fisken, selvom den er giftig. Man skal bare lige være ops på de pigge heroppe, fordi de kan altså gøre noget så ondt. Så altså være ops på piggene op på ryggen, og en pik på hver gældelåg. Så egentlig kom hen til spottet, hvor jeg tænker, at vi skal i gang i den her lille catch and cook. Vi har fiskene klar, og så skal jeg egentlig bare lige have... Ja, jeg vil lave sådan en lille bord herovre, hvor vi lige kan få fileteret fiskene og så videre. Og så skal jeg ellers bare lige have rugbrød og trankær og noget steget i, krydderi og så videre frem. Så ingen tid at spilde. Jeg er ved at være godt sulten og skal snart ud og fange nogle havrødder her senere i aften, så det skal lige tankes op. Så lad os få gjort fiskene klar. Jeg har fået legnet op med ingredienser og så videre. Og det vi jo skal have, det er fjæsingerne. Fjæsingerne, som vi selv var over på fange. Og er der noget fjæsinger det er godt til, så er det simpelthen at få smørstegt, eller rettere sagt skinstege det. Og det er altså bare helt plain. Det jeg tænker vi gør, det er at vi får fileteret fjæsingerne. Så tager vi simpelthen og fyrer op her under trangaen, så har jeg noget smør, så har jeg noget salt og peber, så skal vi egentlig bare lave nogle små fileter ud af dem. Og så egentlig bare på trangaen, og så få dem sådan rigtig godt sprødstegt på skindet der. Når det nu er, vi skal til at filetere vores kære fjæsing her, så er der egentlig nogle ret nemme måder at gøre det på. Og det skal lige siges, at jeg tager aldrig og hiver indvold og så videre ud af dem. Jeg skraber dem lige en gang her efter de er blevet skyllet. Og der kan man virkelig se, hvor flot en fisk det er. Og virkelig bare altså undervurderet spisefisk. Og det jeg så egentlig bare gør, det er, at jeg tager ved op ved munden. Det kan gøres med en tang eller et eller andet, hvis man gerne vil have fingrene helt fri. Og så skal jeg egentlig bare ned lige bag denne her rygfinde her. Og så lader jeg egentlig bare kniven gå hele vejen ned langs med rygfinden. Og der er det vigtigt, at man har en god, lang og skarp kniv. Og når det er gjort, så har man faktisk sådan en helt
filet, helt uden ben, helt uden noget som helst. Så kan man egentlig undgå både piggene, der sidder på ryggen og på gællelågene. Og så får man bare en fantastisk filet med skind på den ene side til at stege på. Så det skal vi bare lige have gjort ved samtlige fisk. Nu hvor alle fiskene så er blevet fileteret, så er der egentlig kun én ting tilbage at gøre. Og det er lige at give dem lidt krydderi. Og som I kan se, så sådan en håndfuld fisk, det bliver altså alligevel til en god gang fileter her. Og jeg synes simpelthen, det er sådan en undervurderet fisk, fordi at der er så mange måder, du kan lave det på. Nu ligesom det her, hvor vi bare smørsteger det, eller bare, det vil jeg ikke helt sige, det er bare, fordi at når det bliver smørstegt, så smager det fantastisk, og man får virkelig sådan, altså den neutrale, smag, den rigtige smag ud i fisken. Eventuelt lige putte lidt citron på, som vi har her. En anden ting, man kan gøre, det er simpelthen at få det paneret, helt ligesom man kender fra en fiskefilet. Det smager altså også bare super, super godt, og det er bare top lækkert. Nu har de fået salt og peber, så nu skal vi egentlig bare have tændt op i trankjernen, og så skal vi have, så skal vi egentlig bare steges. Når så smøren her, den er ved at være smeltet godt, den må endelig ikke begynde at brænde på, men lige når den er smeltet godt, så kan vi så begynde at klaske de her dejlige fileter over på. Bum. Og det de så vil gøre til at starte med, det er simpelthen, at de begynder at skrumpe en lille smule ind, og der er det altså, eller simpelthen trække sig sammen, og der kan man altså lige give den sådan en lille klem her med paletkniven nedad. Så de ryger på hver og en her, se om der er plads til dem. Så er de kommet på, og så skal de egentlig bare have, virkelig ikke særlig længe, og lige husk det her med lige at presse ned her, til at fileten den sådan lige ligger sig ned igen. Den har det med at rejse sig en lille smule. Og så skal de egentlig bare stå med sådan en middelvarme og stå og simre i smøren her. Så lige inden at fisken de er ved at være færdige på panden, fordi de skal vitterligt ikke have særlig lang tid, så kan man altså lige tage og give den et drys citron ovenpå. Bare lige ganske let henover. Jeg tænker simpelthen bare, at de skal på en rugbrød. Kommer der lige en lille smule smør, nu har jeg selvfølgelig glemt en kniv. Så der kommer bare lige lidt smør på brødet her. Og så skal de egentlig bare lige stå de sidste 2 sekunder her, indtil de er helt klar. Normalt så tager jeg ikke og vender dem derovre. Der lader jeg dem simpelthen bare stege op igennem via skinsiden, indtil de sådan er blevet helt lys i kødet op på toppen. Så plejer de at være der. Men er vigtigt lige en skvis citron henover, og så er de faktisk ved at være der. Og så er det egentlig bare at få fulgt dem her op. Men det er lækkert det her. Det er virkelig bare lækkert. Og så lige til sidst, så lige en gang frisk dild her. Hvad siger I så? Et styks lækker fjæsingemad. Velbekomme. Nu er det ikke fordi, jeg skal sidde og skamrose min egen madlavning, fordi det er virkelig ikke svært at lave det her. Men hold nu op, det smager godt det her. Og det vil du opleve, hvis du prøver at lave det her. Det smager så gudeskønt. Det er så fin en fisk. Jeg er sådan helt, hver gang jeg smager den, så er helt op at køre over det. Så går der lige et halvt år hele vinterperioden, hvor de ikke er i Danmark. Så tænker jeg, okay, det er bare en fjæsing. Så fanger jeg dem igen, så laver jeg dem igen, og det er bare gudeskønt. Det var simpelthen Catch and Cook for denne her gang med en fjæsing. Jeg håber, du fik lidt inspiration, og måske har lyst til selv at komme ud og fange nogle fjæsinger og tage en lang tang med, så du ikke stikker dig på det. Og hvis nu man skulle blive stukken på de her fjæsinger her, så en rigtig god idé, det er at komme hånden ned i så varmt vand som overhovedet muligt, hurtigst muligt. Det aftager altså rigtig meget af giften, og ellers hvis det er rigtig slemt, så er det altså forbi egen læge med noget stivkrampevaccination osv. Men prøv at se, om du ikke kan holde fingrene væk fra de pigge der. En anden ting, du ikke behøver at holde fingrene væk fra, det er vores kanal her. Husk at abonnere til dem, så vi kan lave endnu flere gratis fiskevideoer, flere Catch and Cook videoer til dig. Og så håber jeg, at du lige vil smide en kommentar nedenunder, giv den et like, og så ses vi i næste video.